Nu er det blevet tid til dokumentaren, Når sport bliver ekstremt. Velkommen til Når sport bliver ekstrem. Vi skal i den næste tid følge ekstrem sportsudøveren Thomas P. Tang og hans forberedelser til en stor dyst. Jeg skal nu op og snakke med ham. Jeg er lige ved at lege op til et måltid her. Jeg er lige ved at løbe en tur. Jeg skulle træne senere også, så der skal være godt med protein. Protein er det eneste, du får? Nej, jeg blander mit protein på mælk også. Den intense dyrkning af kost og træning optager alt Thomas' tid, og han har derfor ikke altid overskud til så meget andet. Jeg ser ham jo aldrig mere jo. Når han så endelig er hjemme, så træner han jo. Så han har jo ikke tid til hjemme hygge. Der er jo ikke så meget at gøre ved. Det er jo sporten, der kommer i første række jo. Men ensomt, det er det da. Det er det. Bestemt. Hvad laver du? Det er bare lidt guf til træningen. Er det noget, du gør hver dag? Cirka efter hver måltid. Det skal man have. Er det steroider? Nej, det er vitaminer. Så det er steroider? Nej, det er ikke. God. Hvad satan? Sagde du pisse af? Vi startede med at træne sammen. Og det var jo bare stille og roligt normalt i starten, men altså det skulle være ekstremt. Det skulle jo hele tiden blive vildere og vildere. Nu er jeg jo med helt fra starten af og se, hvordan det gradvist har ændret ham. Det eller det, han er i dag. Men han bliver gradvist mere og mere aggressiv. Og det, så hvis du har med nogle steder, vi kørte i trafikken, en eller anden, der ikke bænke ordentligt ifølge ham, så kunne han tæske fuldstændig af. Kender du en, der hedder Thomas P. Tang? Ja, han er det største fjols, jeg nogensinde har mødt. Han havde et lille træningslokale nede i kælderen, hvor han bestilte ikke andet at være dernede. Han lavede intet til det her med arbejde at gøre, så han var nødt til at skille os af med ret hurtigt. Efter Thomas' fyring har hans kone Randi været nødt til at skaffe sig et bijob for jobbet som pædagog. Det er altid et job. Ikke en dag er ens jo, så sidste lørdag, der var der et containerskib, der skulle have nøglen lasten tømt jo, så det var noget, at jeg at komme ud til der simpelthen. Randi, tak for det nu. Ja, så er der noget, der skal tømmes. Er du klar til i dag, Thomas? Jeg er mega klar til i dag. Jeg er så stor for mig, det her. Det er dagen, jeg venter på. Hvad er det, du har der? Det er noget, der virkelig sparker igennem. Fisk op. Sådan, mand! For satan da. For helvede da. For satan da, mand. Kom nu. Pis, mand! Det var tæt, men vi har en vinder. Og det er Mark Thoms. For satan da. Siden vi ikke kunne få en kommentar fra Thomas efter kampen i går, vil vi prøve at opsøge ham inde i hans lejlighed. Lad os gå ind og se, om han er hjemme. Hej Thomas, kan vi få en kommentar? Kæft, det er træls det der.